Ja, hej og velkommen til vores terapigruppe for afhængighed af danske mænd. Skal vi prøve at tage en runde, hvor vi fortæller, hvordan det er gået siden sidst? Eller vil du starte? Ja, det kan jeg godt. Hej, jeg hedder Elhan, og jeg er danskoman. Hej. Jeg har haft en ret god uge. Jeg har næsten ikke kigget på nogle danske mænd, bortset fra pensionisten over ved pølsevognen. Men han var også godt nok lækker. Men jeg skyndte mig videre, så jeg er rigtig stolt. Flot. Tak. Nadja? Ja, hej, jeg hedder Nadja, og jeg er danskoman. Hej Nadja. Hej Nadja. Jeg har nu været clean i 9 måneder og 5 dage. Wow. Flot. Tak. Jeg er også rigtig stolt. Rigtig flot. Og hvad med dig, Amalie? Jeg faldt i lørdags. Op på hesten. Det kan ske for alle. Hvad var det, der skete i lørdags, Amalie? Jamen, jeg skulle med bussen, og så prøvede jeg at finde en tom plads, hvor jeg kunne sidde helt alene, men der var proppet, og kun én tom plads, og det var så ved siden af en dansk mand. Det kender jeg alt for godt. Den der, den er farlig. Hvis du først har sat dig der, så er det allerede for sent. Ja. Så har du tabt jo. Men det var ikke ved siden af en hvilket som helst dansk mand. Så ham her, han var gammel og rynket og fed. Han havde hele pakken. Jeg elsker bare, hvordan de er så ligeglade med, hvordan de ser ud på. Totalt selvsikre. Amalie, hvad er det præcis, du elsker ved danske mænd? Det, jeg godt kan lide ved danske mænd, er blandt andet den måde, de hele tiden undskylder på. Man kan få dem til at gøre hvad som helst. Ja. Altså. Præcis. Jeg elsker bare at være underdanig, de er. Ja, lige præcis. Det var det vildeste turn-on, ikke? Ja. Forstår I, hvad jeg mener? Der er bare ikke noget bedre. Nå, jeg har bare glemt en kost. Ja. Lige et øjeblik. Ja. Jeg skal virkelig på toilettet, jeg beklager. Jeg skal også lige hurtigt på toilettet. Jeg går lige ud og ryger. Altså, vi er jo slet ikke Prøv at, færdige. jeg skal lige ud og ryge. Lad nu høre. Jeg skal lige ud og ryge. Men vi er jo slet ikke færdige.